Hej, jeg hedder Frederik. Velkommen her til Skovshoved Havn, hvor jeg står med en dejlig Baylander VR5. Vi skal i dag kigge på, hvordan man søsætter og landsætter sådan en båd fra en trailer. Jeg starter selvfølgelig med at pille stropper og lygtebom af. Man skal lige huske at sørge for at få motoren op i en højde, så man ikke banker skruen ned i bunden. Mange trailerbåde har bundprop, og det er selvfølgelig vigtigt, at man lige får tjekket, at bundproppen er sat i, og den er spændt. Og det gør man sådan her. Og det ser fornuftigt ud. Inden vi sætter båden i vandet, der sætter vi selvfølgelig lige nogle finter på og noget fortøjning. Man sætter finterne, hvor båden er bredest, fordi det er der, den vil ramme broen. Jeg har valgt at sætte dem i den her side i dag, fordi vinden kommer lidt fra den ene side, og det vil sige, at båden vil drive over mod her, og det er lidt nemmere, når man er alene. Jeg har sat en agterfortøjning på, og nu sætter jeg lige en på her i stævnen også, så vi har godt styr på båden. Derudover så sætter jeg en sikkerhedslim på her i stævnen, fordi når båden kommer i fra traileren, hvis nu wiren skulle knække eller ryge af, så har jeg styr på båden. Når nu man skal lægge en båd i vandet fra trailer, så er det vigtigt, at man ikke kommer for langt ud med traileren. Sørg for, så vidt det er muligt, kun at komme til fældkanten. Der er nogle slæbesteder, hvor det bliver meget langsomt dybt. Der kan det være svært. Men det, der sker, det er, at du får simpelthen fyldt saltvand i dine bremsekabler og i dine bremser. Nogle trailer har bremseskyllesystem, men det forhindrer ikke saltvandet i at komme ind i bremsebakker og i kablerne især. Så hvis man tror, at man bare kan køre båden i vandet, så tager man fejl. Inden jeg ruller båden af traileren, så lægger jeg lige sådan en kile under bilens forhjul. Det gør jeg, fordi når du først begynder at rulle båden af traileren, så flytter du vægten bagud på traileren. Og det gør, at traileren vil begynde at vippe op i bilen, og det vil sige, at baghjulene de løfter sig, hvis båden har noget vægt. Og du har bagbremsen aktiveret på hjulene, og det er altså baghjulene, så bremser bilen lige pludselig ikke mere. Så ryger det i vandet. Så skal jeg til at rulle båden i vandet, og der starter lige med at fjerne sikkerhedskæden her. Spænder spillet til og låser op her. På den her trailer, der sidder en bremse, som er sådan en nødbremse. Så hvis du bruger håndtaget og bremsen samtidig, så kan du ligesom køre det her stille og roligt derned af. Når nu man kører i her, hvis nu, at der er en eller anden årsag, at din hånd smutter fra spilhåndtaget, så for guds skyld hænderne væk og armene væk, fordi hvis først båden begynder at køre, så accelererer det her bare, så brækker den altså armene på dig. Så er det nødbremsen her, du tager, og ikke spilhåndtaget. Så er båden i vandet og flyder, ser ud til at holde tæt. Så nu skal jeg egentlig bare lige have tøjet den, så jeg kan komme op og flytte bilen og få den parkeret. Inden jeg kører op og sætter traileren, så sikrer jeg lige spilformen, at den ikke kommer til at ligge og flyde ned på vejen. Der er ingen grund til at rulle den op, for jeg skal alligevel bruge den, når jeg skal have båden op igen. Så jeg hænger den bare her. Efter en fantastisk dag på vandet, vejret har jo vist sig fra sin bedste side, så er vi klar til at få båden op igen. Så nu skal vi ind igennem det hele igen, bare i omvendt rækkefølge. Så jeg har lagt en kile under forhjulet på bilen, og så skal jeg egentlig bare trukke båden over, så vi kan få spillet den op på traileren. Ja, så skal jeg jo lige have stroppen på igen, og den lå jo, hvor jeg efterlod den, så den er klar til at blive hugget på. Der skal man så lige huske at slå låsen til.
Så er båden på traileren. Så er det tid til at køre den op. Jeg fjerner lige kilen selvfølgelig. Men op med traileren med det samme, fordi der er andre, der venter, så de kan komme til. Så har jeg lukket båden af og sat lygtebommen på og så videre. Sat sikkerhedskæden på oppe foran, sådan så hvis selve spilstroppen skulle knække, så hænger den fast der. Så har jeg fået lavet nogle stropper, som er tilpasset den rigtige længde. Og hvis du lægger mærke til det, så kan du se, at den forreste den spænder bagud og ned selvfølgelig for at holde den på traileren, så man skulle komme over et bump eller noget. Men det forhindrer simpelthen båden i at kunne køre fremad og i virkeligheden henover og taget på din egen bil. Og det er selvfølgelig for at sikre dig og dine medtrafikanter, men selvfølgelig også at passe på båden. Den bagerste, den gør faktisk det modsatte, så den spænder nedad og fremad. Så modvirker de ligesom hinanden. Og den holder selvfølgelig også båden nede, så hvis man skulle komme hen over et eller andet kæmpe bump, så falder båden ikke sidelæns af. Som du kan se, så har jeg selve skralden til stroppen siddende i min højre side. Og det er egentlig fordi, at hvis jeg skal på langtur, så er det meget rart at kunne i sikkerhed lige tjekke sine stropper og måske efterspænde. Så altså ind i vejsiden, i stedet for at man skal ud og rode ude i siden, hvor bilerne kører hurtigt forbi. En sidste ting, et godt trick, det er lige at sno stroppen en halv omgang. Fordi ellers så har den tendens til at stå og vibrere i vinden, og det kan give sådan lidt irriterende lyd, og det slider også mere på stroppen. Tak for i dag. Jeg håber, I har kunnet bruge det til noget. Vi ses igen.